Hej og velkommen til den her lille video, hvor vi i dag skal se på den bedste Fortnite-opdatering nogensinde. Nej, det er nok det værste lort længe, fordi altså, de har lavet en hel update. Den fyldte 5 GB eller sådan noget, og det eneste, de har ændret, det er, at de har sat en sådan stroke på fonten inde i, på mappet. Det er det. Det er det eneste der. Og så er der måske noget nyt inde sådan, i datapacks og sådan ting, men man kan ikke se noget nyt endnu, så jeg ved ikke. Og udover det, så er det også bare en kæmpe skuff dag. Måske fordi jeg spiller med det her skin, og ikke kan se en skid, når jeg sigter. Det kan også godt være. Men jeg er også blevet leaset, og det... Ja. Det er ikke de bedste games, men stadig ikke. Sådan er det. Ja. I morgen, der kommer der nok en class challenge igen. Og der har jeg lavet en masse fine idéer. Eller I har faktisk kommet en masse fine idéer nede i kommentaren, som jeg har skrevet ned. Og så må vi se, om vi kommer igennem dem alle sammen. Der er nogle dumme nogen ind imellem. Så det kan I se frem til. Ja. Men lad os komme i gang med dagens video. Hvad var det, man fik? Var det ikke et backbling og en pickaxe eller sådan noget? Eller en pickaxe og rap, ja. Og så, jeg ved ikke, om du har fået det nu, eller om man skal spille game, men du får en loading screen i at spille. Den har jeg fået. Ja, okay. Okay, så man skal bare... Okay, fedt. Super. Holy shit, den stroke. Ja, den er... Ej, det er ændret teksten igen. Den er sygere end selve skriften. Der skal sgu læse. Okay, de har også ændret på det der ild derovre. Det der level 200 ild der, det er meget mere, end det plejer at være. Ja, det er det faktisk. Han fik et snipe fra en helikopter den anden dag på 250 meter. Ja. Det er ikke den isko, jeg kender indskrevet det længere. Var det på en AI? Nej, det var på en normal spiller. Hvad siger du nu? At jeg sagde, hvor du snipede en spiller fra en helikopter 250 meter. Ja. Helt stolt. Det er så også, ja. Ja, men det tæller. For det var ikke en AI, så... Apropos, det snakker vi aldrig nogensinde om, at nej. Der er ikke nogen af jer, der har et launchpad, som man lige kan... Så kan jeg lige lade, som om jeg kommer gliden ind i pladsen for første gang, og ikke er landet overhovedet. Sådan alt det der, det skete ikke. Ja, det bliver nej. Peace. Men er det jævlig rebootet? Ja. Ja. Jeg ligger af jer. Slå, andre. We are coming, Fimse. Jeg har et ultimatum. Jeg fik din hævst. Jeg tror, jeg kunne trykke på dig. Hvis du får også din tur ligesom mig. Var det en blå SPG? Nå, den tog særlig nok. Sådan er det, når man har været død, Bimse. Når man er så dårlig at have været død. Også som jeg også har været det, men det havde ikke nogen våben. Eller jo, jeg havde en shotgun. Der var en spiller. You cannot run. Eller kravle. I will shake him. Piss. Han, jeg ville no-scope ham, og så bygge han væk. Den heavy sniper du har. Den må du gerne bløde ud for. Wow. Wow. Der er ekstra skjold. Hvad er han? Nå, der. Åh, jeg så mig engang. Ej, jamen, der havde jeg 30 nats og 0 skjold. Ding. Kommer hjemmevisbilen lige forbi, eller hvad? Kæft, jeg er sød. Er du nu sød? Hold. Jeg har bare taget sødt skin på. Nå. Jeg kan se en skid, men det er lige meget. Det er cute. Fede til at være på battlebussen simpelthen, du. Goddag. Altså, det er jo bare pels det meste af det, altså. Jeg er jo helt skinny indenunder. Der lukker mig. Vi ser en god trooper, ikke? Ja. 9. Så du siger, vi lander på med pickaxe ham alle sammen? Åh, det er os. Hvor fanden er den? Han er lidt over tanken. Please land på et hus. Han lander på taget, bro. Ja. Og jeg lander lidt dårligt, men det er skidt. Ja, efter ham! Kom her, mate! Ja, yeah. Oh my god, han duker også, vi har ikke ramt ham. Jeg har ramt ham en gang. Efter ham! Go, han får en fisketang. Go. Go. Han kan ikke få os alle sammen. Han skal reload. Han skal reload. Hahaha. Han er bare lige. Ej, det er også lavet med solo-score, der er gået ud på den måde.
Bimse er godt nok blevet skadet meget. Bimse er jo... Hvor er Bimse henne? Ingen idé. Bimse, er du muted? Hvad helvede? Er du muted? Hvad har du gang i, mate? Jeg ved ikke om, hvornår jeg har ramt min mute nok. Min mic hænger! Der er et medkit der. Han sidder medkitter. Så var det derfor, der ikke nogen, der kom, der skreg, at jeg dør for øget i Østhuset. Ah. Bare prøv at holde din kone. First try, ikke? Men, så prøv at vente om, kig mod nord, hold dit floor. Han er nødt til at gøre, hvilken vej man kigger. What the fuck? Jeg kan ikke få fat i det. Ja, hvis sådan en der, du kigger nord, så får du dem alle sammen first try. Floor og kone. What? Så det gælder mig om, at næsten er det med boxfighter, for at ikke også, altid kigge mod nord. Også vægge, eller er det kun floors og nej, cones. Kun floor og cones. Så vi skal fat i en, rocket launcher, ikke? Og så sådan boxe ind i en box. Med hvor har du en? What the? Okay. Jeg har en lille rocket launcher. Oh, wait, Isco! Da fuck. Må jeg? Ja, hvor er du henne? Altså, prøv lige... Rockets? Jo. Hvad er det skidt af det? Kæft. What? Jeg havde lidt problem med at komme igennem her. Ja, så ville du gøre sin fat boy der. Ja. Oh my god, Bimse. Wow, Bimse toxic. Fuck, han sætter fra. Insta-karma. Så jeg har også finally købt ikke bukket under. Hvad? Ej! Det var også på tide, men... Bedre ja, set end aldrig. Det var det. Helikopterfight! Okay. Den ene er nok. Den de hoppede af. Vi skal også af. Ah! Oh my god, det blev ramt alligevel. Det var heldigt. Oh, what, han er godt loot. Det var close, det der. Ja, der var fire. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle sikre på, så sikrede jeg imellem dem. Okay, men jeg sender en rocket ind på... Det er jo ældre. Ramt 130... Han har bare et bedre blue end mig. Au, for fanden. Han er helt ja, den er du. Hello, my friend. I am getting in. Der var en af dem, der havde en big. Ja, en big pumper. Jeg står oven i ham, mate. Hvordan er han ikke død? Jeg står oven i ham og skader ham, Piers. Nå. Jamen jeg... Så er I mod nord! ja, mod nord, du! Det er nok et lignende. Gør med minigun. Oh, nice. Ikke nogen sin bumser. Kom med, Isco. Ja, Bim, så racer du lige mig imens. Så jamen, du... jeg vil lige være sikker på, at jeg får mit kill. Han skal da være det kill. Ja, det får han da. Ej, det er kraftigt! Se, Bim, du får ikke det kill, når du går sådan der. Så der bliver du for killet lige frem for en teamspiller. Det er jo og så bliver Bimse. Der er du andre. Ej, Bimse. Hey you bitch. What? Ja. Der er for loot eller noget. Ah, der er en god smash. Det er det eneste, de kan skyde, de kan ikke noget at bygge eller noget. De er nok controller. Der var ham den sidste, så. Det var alene. Det var så solospilleren. What? Okay, jeg troede, de var tre dem der. Nej, det var de også. Altså, det var i hold af fire, men de finder ikke to af dem. Altså, var der en mere. Så sat. Det er lidt uheldigt. Ej, der skulle du have skudt, jo. Lige han hurtigt ham der. Det er godt, du sad helt stille i lang tid. Ellers så havde det været svært kill, tror jeg. Hvad synes du så indtil videre, Isco, om den bedste update i Fortnite's historie? Jeg har ikke helt lavet forskel lige nu. Nej. Det er bare noget, du siger jo. Du kan jo godt mærke det. Du kan jo godt se, hvad det er, der ændrer sig. Ja. Ja. De har faktisk ændret fonten. Det er nemlig rigtigt. Og det kan man ikke overse. Hvis du kigger på mappet, så kan du se, nu er der kommet en god stroke rundt om alle til. Har du ikke det før? Nej. Nej, det er læsevenligt nu, du. Ja. Det er simpelthen det, de har brugt en hel update på, du. Skal jeg download 5,6 gigabyte? Yep. Det er noget af en front, det er det altså. Hans ven der får ikke også at komme med. Det
Jeg ved ikke, hvad den deres plan i lidt der. Nej. Jeg ved det heller ikke helt. Det er... Ja. Så skubbede han hans teammate ud over kanten. Nå. Ja. Nå. Og så skulle han ned i vandet og hente ham. Og så havde vi så dræbt ham. Og så kunne han ikke, så bombede han ind i ham sådan 45 gange. Nå, ja. Okay. Ja, det er også. Ja, jeg løber folk ned ved videoen. Fordi jeg også bliver trappet ved videoen. Ja, han er ramt. Not it. Knock him. Også en der. Han er ramt 85 igen. Han kan ikke nå indenfor. Han er ud. Han er ramt 85. Jeg rammer dem alle sammen. Han er ramt 85 igen. Han er 1 HP. Jeg har ramt den anden 150 også. Men Isak hat. Jeg tror ikke lige helikopteren er så meget værd længere. Der er masser af liv. No bolts. Så er liv. Der var liv harden. Den har 152 liv. Det er fint. Masser. Nej, det skadede heller ikke på den. Oh my god, jeg fik et shot. Ej, you are surrounded. No, me floppers. You will not get out of here. Nej, drenge, I skal komme. Nej. Kom så. Nå, okay, den ene, han er bailet. Så er der bare også... Nej, okay, der er ingen... Nevermind. Nok. Jeg rammer ikke derinde op på taget, der kommer ned ud, hvor du finder, så jeg ikke rammer. Han er oppe. Jeg er helt holdt, at han er oppe. Nej. Han er skaldet. Han er lige på mig. Ja, de har både drumgun og minigun. Det er ikke så fedt. Egentlig dør du bare ikke læse det. Ja, men jeg bliver brokket langt. Ah, han har bandagegun. Han har 1 HP om det her. Under den, har ting der. Han er ikke bokset op. Han sidder bare nede. Han døde ikke af det skud. Åh, han var i gang med at blive brokket. Ja. Hvad er det for team, der er så dårligt til at rotate, når man kommer så sent? De rotated. Nej, de kom jo fra zonen ud mod os. Nej, gjorde de? Ja. Jeg så, de kom bagfra. Hop. Det fik jeg en fiskestang i en kist. Vi gjorde det. Vi er tilbage. Mega sindssyg update i Fortnite. Fiskestænger i kister. Det hedder han ikke. Okay. Nej, han har 2 op. Nej, 3 op. 3 op. 3 op. 3 op. Ja. Ej, hvor en heldig den bitch. Han ramt. Den var racer. Han har 3 op. Oh, what? Så det... Han har ikke sagt en skid, så kommer der en herover med en harpoon. Det er et helt hold derovre, tror jeg. What the fuck, jeg fik et chok. Åh, jeg fik et chok. Okay, jeg har lige fundet det grimmeste ved opdateringen. De der, når man er oppe i toppen. Nå ja, når man får det skyder. Ja, så kommer der sådan nogle små nogen. Men ikke det, den der lille tekst derovre er nummeret. Nummeret? Og man, den vej man kigger, så står der måske 200 eller andet. Der er sådan en anden... Åh, hvor står teksten nu? Ja, der er der en anden stroke, men den er sådan halv gennemsigtig. Der er ikke nogen stroke. Det var dig. Den er heller ikke i midten. Nej, den er heller ikke centreret. Fanden er det tal i midten? Nå, den der! Nå, på den måde. Nej. Ja, og pilen ned er heller ikke i midten. Men så er spørgsmålet, er det pilen eller er det tallet, der ikke er i midten? Der er ingen af dem, der er i midten, tror jeg. Jeg tror ikke, der er nogen af dem, der. Nej, det sker jo begge dele. Ja, hvad er det for en stroke, som er halv gennemsigtig? Som ikke lægger mærke til det, Bimse. Men hvorfor skulle der være en stroke på den der? Ikke det. Ja, det stresser ikke. Nu kommer man til at sidde og kigge på det hele dag. Plejer der også? Der plejer der ikke at være et tal godt af det. Jo, det plejer at være et tal, jo. Det er også, men der plejer ikke noget. Jeg har aldrig set det tal der. Jeg har heller aldrig set det tal godt. Ja, det er jeg også sikker på. Jeg går ind og kigger en video nu. Det er der tal der sidst? Nej, jeg stiller mig FK på det. Okay, jeg kan også lide. Min hund den går lige amok imellem, så det håber jeg, okay. What up? Ja, jo, det er den. Og der var den faktisk centreret, okay. Jeg lander og... De har afcentreret den. Ja. Det er lidt spændende. Der er nogen, der skal fyres, tror jeg. Dem ser... What? Ej, det er kraftigt. Ja, det er... Au. Hvad? Det bliver pushet mig i iskjul. Han har fået en big tag. Oh. Jeg kommer... Han er på controller. Okay. Det kan I se. Han når at skifte med alle hans åben. Jeg vil splive af henchment. Der er en, der pusher mig. Der er en med en big chokon. Ja, hvad skal jeg?
Ja. Ja, fucking thick. Han er skaldet, han er. Der sætter jeg lige kontrolleren til. Sådan. Jeg har 30 sekunder på vores kort. Jeg har taget jeres kort. Jeg har taget jeres kort. Nå. Hva? Det er langt siden. Og der står det henvendt. Okay. Med mig står der collect i Iskøs kort. Der er 20 sekunder. Ah. Vi satser lige på hensemændelsen her, de er søde ved mig. Det kunne godt være, at de ikke er det. Nej, det okay. Sådan der, så. Kom med Iskøs før mig. Hvorfor er den sidste lige meget dem? Jeg kommer altid først, jeg ved ikke hvorfor. Nej. Ah, bring it Isko. Er du nu sikker på, at det er en fight, du har lyst til at tage det der? Det sagde Jesper også. Famous last words. Hvor er han? Han er noget. Ja, det er ked af mig. Den der, den overlever ingenting, den helikopter det. Nej. Vi bruger den. Der er et bød. Også er mere sikker. Dems, okay. Jeg tager den. Altså, når du dør ud i solen, så henter vi dig. Altså, hvis vi skyder efter den, så går bare den. Vi går selvfølgelig ud, at jeg skyder lidt. Det tager sløbtrucken. Det er stadig risky. Åh, jeg kunne snipe ham der den ene, men ja. Skal vi lige Nej. Er det nogen andre, der gør det? Så splipper Bimsen nu, der er ikke dobbelt suicide. Vi kunne være derude instant Bimsen i en stor haddock. Dobbelt suicide, hvad er det? Jamen Bimsen, jeg forstår ikke. Ja, vi bygger under på den, så man lander på ladet, og så falder man fra ladet ned. Bimsen, jeg forstår heller ingenting. Jamen, Bimsen, ja, du bygger en rampe op, så må jeg tage en af dem med i gang. Easy clap. Vi skal... ja. 100 mats. Det er sko. Det er jo en god måde at farme mats på. Ah, 103 med den anden minut. Jeg tror, du kan gøre hurtigere. Men vi har en helikopter. Med 30... Har vi noget af det der sådan så... skjold? Ja, jeg har. Jeg har bigs. Shit, det er lækkert. Men Bims, jeg har den ikke. Den har 30 HP, den der. Nej, masser. Den har bare 51 HP. Åh, åh, nå. Snakker du om, at du er bange, eller hvad? Ja. Du har jeg op. Jeg kan lide. Åh, nej. Åh, nej, Bente! Jeg er død. Ja, bange. Det var hyggeligt at kende jer. Bimse, er din idiot! Han sagde, at flyve højere op, men lavede bare vær. Åh, oh. Der er en, der får på ja, selvfølgelig er der det, jo. Åh, oh, man. Ja. Bimse! De er på vej ud af zonen, så ikke? De er på vej ud efter dig. De er på vej herned. Ja, vi kommer 6 sekunder. Nej, hvorfor kigger der? Nej, det er løgn, det er det. Gå nu indenfor, hvor det er sådan mit C4 nok. På højre op, siger jeg bare til ham. Så tror jeg, han ikke vil gøre det. Åh. Så var det godt sagt, hvis jeg vil gøre det. Der viser du dine store kugler og din meget lille hjerne. Ja. Ej, den viser han faktisk lige sådan cirka et minut forinden. Da han var bare en lille hjerne. Nå, ja. Jamen, det var simpelthen. Ja. Det er lige til at sige, at langsomt vi har fundet en lame. Yes! Skal vi bare alle sammen lande på lamaen? Der er fucking mange. Nej, vi lander pickaxe ind igen. Det er undskyld. Der er ikke nogen, der lander det blå. Sådan er. Jamen, det er også det, jeg gør. Hvorfor skulle du lige... Er det glemt, at læse mig imens? Hallo. Gå rundt. Oh, nice. Der hacker jeg lige. Hvad sker med en shotgun? Hvad sker han med en shotgun? Grøn burst, too strong. Er der en big bomb, det er min? Han død. Han dør du bare. Yes! Jeg tager bare guldskaren her, så. Han er nok. Den anden er... Og 1 HP. Ja, kommer lige kopter mere. Jeg er nødt til lige skal launch op til dig, så jeg. Nå. Fordi jeg har ikke noget HP. Det er ikke ramt. Træsler på den kopter der. Jeg kan selvfølgelig ikke... Nå, det er derfor. Jeg kan ikke fucking bygge dig under min. What? Er det ikke stærkt, eller? Der var mange i hold. Jeg kunne ikke bygge mig en reboot derinde. Der kom lige en helikopter. Okay. Voldsomt. Henchman. Dot. Oh, okay. Oh, kom tilbage, mate. I don't wanna waste my rocket. No. Oh shit. Det kunne gå rigtig galt, det der. Jeg vil lige have lidt bedre loot out. Loot out? Hvad er det? Jeg vil lige have bedre loot out, mate. Hvad er det loot out? Hvad er det bestående af? Jeg har bare med til hunden. Nå.
Det er service, Isco. Og den sidste af. Åh, jo. Lol. Tyksakken. Tyksakken er lidt ude. Ah. Så er jeg faktisk en superior tyksak. Så nu har jeg været på kur. Ja. Det var tynd, jeg er blevet. Vi skal få en stor racer. Ej, han, du kan lige nakke ham, nu står han simpelthen og racer. Han lærer det. Beach. Ej, I'm getting in. Bimsa! You keep younging my kills. You bitch. Der er nogen oppe. Okay. Ja. Oh, oh. What the fuck? Kunne han lige lade være? Altså han er... Jeg er ked af at sige, men han er på controlleren der. Han misser ikke et fucking skud. Holy fucking shit. Han er en kæmpe gamer. Og han missede bare ikke noget som helst. Fuck, han har lavet mig, jeg er grim. Ja, det er han også.